velkommen til for at have fødselsdag, og det havde faktisk også selv den 25. september. Rundt omkring på kortet står der kæmpe lagkager. Ikke nok med det, kan man få de her gratis ting ved at klare nogle quests. Der er kommet en helt ny medalje, og meget mere nu, vi også skal se på. Er du ny, håber du lyst til at abonnere, det gratis, og kunne være mega fedt. Hvis du skal have noget i IT Club, vil jeg sætte stor pris på, hvis du bruger min kode, altså GoldenJay. Tak til alle, der bruger den. Jeg har fået lavet et mega fedt autografkort, og hvis man bestiller noget med et merch, får man et af de helt nye kort med, hvor jeg har skrevet min autograf på. Så begynd at tjekke alt mit sindssygt fede merch ud på GoldenJay.dk. Så det er altså Fortnite's fødselsdag, og kan man da se på Battlebussen her. Der kan se, der er sådan et 20-tal, fordi Battle Royale, det fylder altså 7 år. Så er sådan et galaxy-tema. Det ser mega fedt ud. Nu skal vi faktisk hen til Grand Glacier helt derovre. Så vi kan se på, at de nye ting, de har tilføjet, og klare nogle quests, så vi kan få de gratis ting. Og der har man som sagt indtil 1. oktober. Så jeg ved, fordi jeg glider derovre, så kan jeg lige åbne min quest. Hvis jeg går herop, så er altså ja, de her ting, man kan få gratis ved at for eksempel ønske buschaufføren tillykke. Altså ligesom at takke buschaufføren. Så skal vi kaste sådan nogle gaver, vi skal rundt og finde. Og alt muligt forskelligt. Og der skal komme en ny medalje, og jeg skal vise jer, hvordan man får den. Men først skal vi lige ind og loot omgang. Og er der noget spændende herude? Nej, det ser ikke sådan ud. Lad os prøve at åbne på chesten herovre. Lad os se engang. Hvad får vi? Okay, der er en striker her. Og shotgun. Okay, så har vi da det vigtigste våben, kan man sige. Shotgun og noget at skyde med. Og her der har vi altså kagerne. Det vidste jeg, de starter med at poppe 2 minis. Og sådan har jeg gjort det. Så kan man spise det kage her. Det giver altså 10 shield. Så er altså bare at gå til den. Det er altså også en challenge. Så er der stadig sådan 3 slices tilbage. Men der er en, der lander nu. Det er ret sent, men så er der fight om lidt. Lad os prøve at finde den nye medalje, de har tilføjet. Lad os man altså have fat i de der gaver der. Så de prøver at få fundet en gave. Det kunne være ret fedt. Og lad os se. Vores fodtrin. Lad os lige tage mig dem først. Der er 2 fodtrin. Der er der en. Det var første kill. Der er en derude. Det var endnu et kill. Så lige og hoppede og dansede og drejede rundt af det hele. Vi havde dog ikke nogen gaver. Der har vi jo en flowberry og en grøn shotgun. Og stadig ingen gaver. Og det som ja, medaljen den gør, den er faktisk en lille smule speciel, fordi det er faktisk sådan så, at når man har medaljen, så får man balloner over tid. Så det bliver også meget sjovt at prøve. Der var heller ikke nogen, men jeg tror, vi tager den der gatekeeper i stedet for. Måske her på loftet. Det giver os altså rimelig godt gaverne. Det er så ikke bare lige at finde en chest hernede under. Jeg har fundet den. Nope, det kunne vi heller ikke. Vi har en god chest. Kom så. Nej, heller ikke, men tager vi den der lilla der. Tror jeg, der sparer vi i. Jeg skal prøve at løbe lidt rundt, og så finder gaven på et sikkert tidspunkt. Bliver vi næsten nødt til. Der er fodtrin. Skal der fejles lige om lidt. Og løb indenfor, tror jeg. Er du herinde? I vandrampen? Yep. Sidder du og gemmer dig i hvert fald. Hvad prøver du på? Ej, du hed noget med Golden. Det gjorde helt under at eliminere dig. Men sådan er det desværre. Lad os prøve at tage videre med vores kappe, vi har på. Den er også blevet helt guld. Den er altså ret fed. Når man har 3 kills, så bliver den helt guld. Lad os prøve at tage til Reckless. Og du kan også for det der spray, som vi ser op i venstre hjørne. Nu kommer de der Iron Man ting ned. Det var ret fedt at få de der støvler der, fordi så kan vi flyve rundt og finde gaven. Der er nogen, der fejler herovre. Der vil jeg få kisten på toget, kan jeg høre. Lad os prøve at tage ind og kigge. Lige blevet færdig. Er i boksen foran. Så er der fight nu. Den sad godt. Så snit. Kom så her. Ej, skal da ikke blokere dig inden. Nu kommer der en ny en. Kom hårdt. Så tager du væk. Jeg fik dig i luften. Det var fedt. Og nu flyver du. Hvad skal jeg lade? Det er jo det er ret ærgerligt, kan man sige. Så kan vi lige få taget de der støvler der. Så tager vi også lige og popper medkættet. Så kan vi holde en jetpack. Sådan der. Okay, super. Så skal vi så tage gatekeeper med? Jeg ved det ikke helt. Der har 3 skud. Så tror jeg ikke, vi gør det. Nu er det altså vores tur til at flyve. Så kan vi få bossen ud der rundt, så vi kan se de næste zoner. Så skal vi nok også sende forbi nogle bunker og sådan noget. Så vi kan få den gave. Den står meget godt. Vi har ikke så meget liv tilbage nu. Oh. Det var alle sammen, så det var op med keykortet. Jeg ser, der er balloner. De er altså også kommet tilbage igen. Så ind med kortet. Åbne med testen. Der er bare ikke noget spændende. Så ballonerne her, de er kommet tilbage. Så kan man puste dem op og give mig et slip på dem. Det er altså også en challenge. Så kan jeg lige få forklaret en af dem. Jeg skal dog passe på, at man ikke kommer for højt, for så kan man så godt tage fall damage. Men hvis man har en jetpack, så kan man bare lægge slip på dem, og så flyve, og så falde ned. Så burde man ikke tage fall damage. Gjorde vi heller ikke, så det var meget godt, at det ikke gjorde det. Så bare lige en til ballon, så klarer vi en til challenge. Og zup, sådan der. Det var endnu en challenge. En, der ikke lader mig være i fred hernede. Så kan vi lige tage en ballon på. Måske 2. Og så skyder vi i luften. Og så det var endnu et kill. Sindssygt nok. Og nu åbner bunkeren derovre. Så lad os lige komme hen og få fundet en gave eller 2. Så skal du bare åbne. Så det er bare fuld fart derned. Vi stikker på ballongerne. Nu har der bare været gaver. Der var ikke nogen med den. Der er en lille af en. Var vi herovre. Dual SMG. Og jeg ved ikke helt, om jeg skal tage dual SMG med. Jeg tror ikke, jeg gør det. Lige nu går det okay med striker. En gatekeeper tror jeg, tager med. Og så lige at blokere mig bagved. Så kan vi tage et drum mag på. Så er han altså 5 skud i sig. Så modder vi vores striker. Sætter red eye på. Drum mag, laser og muscle break. Så har vi altså sindssygt våben nu. I stedet kan blive lidt bedre med den. Det er altså en rimelig god start. Så har vi big shields med. Så vi holder en lille smule healing. Og så skal vi ellers bare ja, op igen. Kunne da godt lige lægge en gave herinde. Kan jeg skubbe på. Jeg skal det, jeg. Jeg skal det. Jeg ser en gave, og den er faktisk fra en chest, som det er åbenbart ikke har taget. Der kommer også en. Jeg tror, kasten.
Så hugger vi os ind. Vi gør sådan der. Og så har jeg altså medaljen her. Og det er altså en birthday medalje. Det medaljen den gør, altså i løbet af noget tid, der får man balloner, som vi kan se. Så hvis jeg dropper den, står der altså her, man får balloner over tid. Altså det medaljen gør. Lad os komme ud og fight herude. Hvad her om bagved? Står en der. Og får 52. Og et kill. Og så det var et ordentligt kæld. Stadig 16 tilbage i alt. Der er kun to splashes. Der fik vi jo en ballon. Spændende. Lad os prøve at flyve en gang. Se om vi kan finde nogen herop. I hvert fald skud. Så ud til det helt over, der bliver fightet. Og angreb. Så det bare ned her. Kom så. No. De der tog dem ud. Jeg var ellers perfekt på vej ned. Og så bliver de bare... Jeg er taget ud af dem her. Jo. Hvor det ser fedt ud. Nu er en derovre. Jeg har set dig. Kom for 39. Hvis de får på et big shield. Altså en rimelig god spiller, tror jeg. Så kan du så kigge frem. Og lad os skyde dig ned. Nu kommer du. Det gjorde meget stund, det der. Ja, der skulle altså ikke så meget til. Bare at flyve på det forkerte tidspunkt, altså. Ja, nok til at blive laseret. Så tager vi Flopbær med. Den har 100. Men hvordan kan den egentlig have 100, når du lige har brugt den? Altså, det er jo et meget godt spørgsmål med den. Jeg tager den der. Kurs den der i guld. Lad os prøve det. Nu har vi i testen her. Der var ikke noget spændende. Nu har vi ballon på igen. Og hvis vi prøver at åbne og kigge på vores challenges, så har vi altså en her, hvor man skal travel distance med den der medalje der, mens man er i luften. Lad os bare hoppe ud over her, så flyve lidt. Er der også noget? Der kom jo en til ballonen. Altså, rimelig nemt at laser lige nu, hvis nogen de vælger at gøre det. Og der er faktisk to medaljer derovre, der skal til at fight. Så vi kunne eventuelt lige hoppe herned, og så få taget de der skattekister. Også en derovre. Han får 52. Jeg må lige tage den der, så jeg er klar igen. Den er stak endnu, synes den er faktisk okay. Lad os prøve at tage den. Der er du. Nice, det var endnu et kill. 9 kill, så der er 9 tilbage. Så har vi en til skattekist herovre. Lad os lige få snuppet den, så vi kan få noget bedre. Måske en combat. Nej, det var der ikke. Der er en derovre. Lad os skyde efter en. Skal du hen og fighte en? Det kunne godt se sådan ud. Nu er du ramt hårdt. Han får 107. Det var endnu en kill. Du har ikke noget shield. Altså ikke så godt, fordi jeg skal bruge alt mit shield nu. Og der kommer altså en medalje ved fight. Og jeg skal noget nu. Det er virkelig ikke godt det her. Hvor er det derovre ved? Det er bødt der. Jeg sætter og kig. Sid dernede. Du ramte for 52. Du ramte hårdt. Nej, kom du. Du skal ikke væk. Jeg skal lade. Hvad sker der? Det der så mærkeligt ud med den. Altså effekter. Du har været tre medaljer. Men den ene medalje, den har du altså også, kan jeg se. Den der giver ballon over tid. Så har du usynligheds. Du har flare gun. Okay, sindssygt nok. Så tager vi den med. Så nu har vi altså tre skud i vores flare gun. Og den kan man bruge til at markere andre spillere. Den der mifik tager vi også lige med. Så det er vi kan. Jeg skal nogen hernede. Så hvis jeg skyder en flare gun den der vej her. Så er det en. Jeg føler ikke, den skyder. Og så skal der andre i nærheden med den. Der er altså ikke nogen, der blev ramt af den. Jeg kan lige se, hvor de sidste tre skud er henne. Kan være, det er der måske. Hvor er der skød hernede. Vi skal bare lige have et par skud. Det var nok med tre skud. Så der er kun to andre tilbage nu. Så kan de få brugt nogle flowberry. Så tror jeg, vi tager Bixel med. Der har du tre stykker. Så hvor gemmer de sidste så? Altså et meget godt spørgsmål. Er det måske hernede, de er? Lad os prøve at kigge med flærgården her. Nu er altså kun et skud tilbage. Der var ikke nogen, der blev ramt af den. Så det må være herovre et eller andet sted, tror jeg. Der er ballonger der. Så må man skyde dem. Okay, nice. Det kan man godt. Fedt nok. Jeg er sjovt, hvis det kunne altså være meget fedt at tage med. Jeg kan også godt tænke mig at bruge den her flærgården. Men du skal ned dernede. Man kan altså også gøre damage, men jeg er ret sikker på. Og grib. Ej, jeg ramte ikke. Der ramte jeg. Og zup. Så er der kun én tilbage nu. Du har ikke nogen flere gunner. Nej, hvor er den sidste person herinde? Måske hernede. Men vi kan da tage shockwaves nu. Det ser rimelig tomt ud. Men der har i hvert fald været en kæmpe fight hernede. Jeg har scannet med min medalje, men der var ikke nogen, der blev ramt af den. Så du må næsten være helt derovre. Kunne du godt tænke mig at finde en til jeg gave, hvis vi er heldige. Det er ikke sikkert, at vi får lov til det. Lad os bare komme mod næste zone. Så dør du til storm, tror jeg. Eller fall damage eller et eller andet med den. Så vender vi. Så hvis du kunne lide videoen, så skal du give den et kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.